Hej så folkens og velkommen til. I dag der er der ligesom en Pokémon Go video. Fuck min hånd er stor. Ser den også i går. Skru ned for inden med. Undskyld. Boom. Ja, jeg magter sgu ikke lige at kigge på min hånd. Jeg er også med. Ja. Undskyld for dårlig lys. Hashtag dårlig lys for lortekamera. Så får skaffet mig en nyt, så får jeg bare over 500 milliarder subscribers, så er jeg med i Splay og det der, men så overtager jeg bare det hele. Han overtager verden. Ja, det er i hvert fald bare mine Pokémons. Mine de er ikke så gode. Jeg starter kun i dag. Ja, der startede der, han er i niveau, var ikke 7? Jo, niveau 7 lux, og jeg er i niveau. Og min bedste er en, skal jeg finde den? En Det er en Ratini level. Og det er mig. Der. Niveau 18. Og vi er begge to rød. Vi er begge to team red. Og se hvor meget jeg mangler. Prøv at se. Prøv at se. Se på. Prøv at se. Det er mig. Du er grim. Og det er mig. Og det er dig. Og jeg mangler kun et candy ved ham her, så kan jeg udvikle ham. Og prøv at se her. Det er rigtigt. Hey, Der kom lige en Pokémon. se. Jeg hørte lige din telefon vibrerede. Kom der en? Nej. Nå, jeg hørte bare den vibrere, så kan det godt, at du fik en besked eller sådan noget. Prøv at se. Prøv at se. Og you so close. You are so close. Fuck, hvis den lige gider fokusere. Fuck det, han er gået 7,2 hvis i 10 km ikke. Ja, og jeg har ret 10 km til. Ja, han er bare ikke gået en skid med den anden. Men i morgen der skal vi også ud og fange dem. Der står jeg op ved cirka 6 eller 7 tider og bare gå ud og bare fucking bare... Ja. Ja, lige indtil klokken 8 eller sådan noget. Ja, lidt mere over. Lige lidt mere end klokken 8. Ja. Og alle sammen. Silas. Se, jeg får mig en ny telefon. Ja, han har fået sig en ny telefon. Det er en SE. SE, hvis der er noget, der hedder det. Det er der. Nå. Skriv noget i kommentarerne, hvis I ved, hvad en SE er. Oscar Altså. har set det billede lux. Og det er lang tid siden, jeg har lavet en video på den her kanal, så... Synes jeg også, det har taget 26 år. Og det er nede, at der ikke er kommet nogen Pokémon lige nu. Og det der heller... Han er bare i gang med at lave sig selv. Men hvis den her video den får mange likes, så... Så laver vi en til. Så laver vi en til, hvor vi er udenfor. Ja, og hvor vi faktisk går. Jeg skal ikke bare lave en i morgen. Nej, det kommer an på, hvor mange likes den her får. Så kan jeg ikke se, hvad klokken er. I skal sove. Den er altså halv... Det er over jeres sengetid. Jamen. Og var det ikke noget med, at vi også gik... Nej. Var det ikke noget med, at vi også gik klokken 7 og kom hjem klokken 8, hvor vi... Nej, det var klokken... Hvor kom og gik? Prøv lige. Vi fangede en Mr. Mind, og så fangede vi en... Eller Oscar er jeg jo også mig, men... Og så fangede vi også den her, begge to. Begge to den her. Og så til sidst, men ikke mindst, fangede vi den her, som mig og Silas var rigtig glad for at få. Kanki. Og så fandt jeg mig en Jigglypuff. En Jigglypuff. Jeg så ud. Dong. Dem, der har lavet Pokémon Go, kan de ikke prøve at lave nogle andre lyde? Ja, kan de ikke lade... Prøv, det her, det lyder da ikke som en Squirtle. Prøv at skrue lidt mere op, jeg tror ikke, de kan høre det. Og nu slukker lyden. Og jeg er for meget komfort. Ja. Det lyder da ikke som en rigtig Squirtle vil lyde. Fik jeg egentlig sådan den rigtige?